Okay. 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 Velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget, jeg ikke ved, hvad det hedder. Det her skin. Ja, det her på grund af, at jeg skulle lade som om jeg var noob ind i Rivals. Der kommer en video ud den samme dag som den her. I skal ind og se den. Nå, nu skal jeg gå ind til Seed, eller var den her? Okay. Nej. Jeg skal lige... Jeg skal lige gøre noget. Vil ikke forstyrre. Sådan. Her er 2 af de her. Første gang jeg spiller. Jeg har aldrig spillet det før. But. What for you to... Skal vi ikke bare prøve at trykke på selv? Så kom der hen. Hey. Skip. Nu køber jeg sådan der. Info. Caritas. Okay. Køber et af dem. Min garden. Så prøver jeg på den anden. Boop. Okay. Venter jeg bare. Jeg kan godt gå lidt tid. Sådan. Nu er den groet. Nej! Oh my god. Oh. Den beholder mig simpelthen. Godt. Selv. Hvad hedder han? Steve? I var totalt this. Yes. Jeg vil sælge den. Okay. Der er blevet lidt bedre. Sådan, nu har jeg lige sat 4. Der kom lige så et event på. You can... Så skal jeg have... Nej, den er ikke stok. Så det køber jeg bare 2 af dem. Hvis det er nogen, der aldrig går væk, så sætter jeg dem hernede. Okay, nu de har lige groet. Selv.
så kan I abonnere, og når jeg rammer nu er timelapsen færdig. Hey, slap af, jeg kommer. Køber jeg bare lidt af dem her. Det er nemt nok, at det her. Jeg prøver at købe en private, hvis okay. Okay, det er gratis. Jeg ved ikke, hvad det er gratis. Okay. Jeg har altid nummer 4. Menneskerte. Og 2000. Info. Når den er restocket, venner jeg spørger. Den er restocket. Jeg køber alt det jeg kan. Nej. Sorry. Det er vores mange penge, der blev brudt der. Jeg har aldrig prøvet dem her. Nej! Så må det der bare være spild af. Når jeg rammer 3000, så tænker jeg ikke, at videoen den. Så stopper videoen, når jeg rammer 7000. Hvad fik jeg? 3000! Okay. Jeg kommer til at spille det her med på livestream. Og så kommer jeg til at spille det her på video. Så ja, ses. Og håber I godt vil se mere af det. I skal lige se playtime 17 minutter. Selvom den er 11, så er det stadigvæk. Jeg må være ærlig. Hvor er Quickcraft? Total, ja.
fordi hun er på en første plads, hvis... Okay. Ja, det var alt for denne her video. Nå. Se i næste video, tænker jeg bare så. Ja, det må man sige. Så siger vi... Wunder. Ey, det var E.T. Vent lige. Nå, ses i næste video. Hej.